Hej julepiger og juledrenge. Velkommen til Skolebibliotekets julekonkurrence. Det er i år en QR-kode konkurrence. Hver dag vil der blive hængt en ny QR-kode op på døren, som man skal åbne og løse, og så skal man smide sit svar i postkassen inde på disken. Det er i år en geografiopgave, og titlen på opgaven er På tur med julemanden. Jeg vil stille spørgsmål, og det kommer her. I er på tur med julemanden. Fra Grønland flyver I til Nordamerika. Her skal I aflevere julegaver i Toronto. Hvilket land er I i?